Musab. Musab. Korean. Og jeg er med. Det skulle ikke for mig at lære. Den her video er ikke med. Nej, den her video er ikke sponsoreret. Ja, Møns Bank. Det er du, det er du. Er det? Det er hej og velkommen til den her video. I dag har vi taget ned til svømmehallen, fordi det er gratis, du ved. Alt skal være gratis, det er godt, fordi det er på grund af corona. Og det takker vi her for. Og ja, vi er inde i et eller andet yogasalen, fordi at vi skal vente på en af vores venner. Fordi at ja, hun er lidt langsom i dag. Og så lige taget Instagram-billeder, og det var meget flot. Det var gang gang. Og ja, vi tænker os bare at hygge os i dag. Bare lige kebab. Jeg skal ned i karaterummet. Har du ikke gået til karate dernede? Røg karaterum, gutter. Jeg har været professionel karaterum. Jeg har haft sort bælte. Det er rigtig nok. Han er orange. Du må ikke gå nu. Der er en til fugl. Ej, det er godt, du. Karatebimse, du er nede. Hvad fuck? Hold nu kæft, jeg prøver at filme for helvede. Hold nu kæft. Hold op kæft. Jeg tror, det er åben. Se, det er sådan noget her. Åh. Oh. Oh shit. Ej, jeg håber. Wow. Fuck, der stinker. Må vi lege gemmeleje så? Han kan bare ikke finde mig. Han kunne ikke finde ham. Hvor fuck er Musi? Jeg kan ikke finde ham. Hvor fuck er han henne? Er du racist eller hvad? Aaaaah! For helvede, mand! Han slog mig lige fucking i pækken. Hvad havde du der? Det er sgu da min knogle, din bums. Fuck, din knogle var meget. What the fuck, der blev lyset herinde lige pludselig. Var det dig? Nej. Jeg svæv. Fuck, der blev lyst alligevel. Nej, kom, Musi, så går vi den her vej. Jeg bliver bange. Jeg bliver bange. Det er sgu da bare sådan noget selvtændende noget. Nej, det er sgu da ikke, mand. Er det ikke? Nej. Du skal ikke kaste med dæk, når du selv er slange. Fuck, står der? Du cykler, som du har lappet lille sten, kan vælte store sten. Du skal ikke sælge dækket, før slangen er skudt. Cykeltyv tror, at vi vil stjæle hans cykel. Du skal ikke kaste med dæk, når du selv er en slange. Er en slange? Ja. Du må ikke kaste med dæk, Musi. Sådan laver du. Så bliver jeg en slange. Sådan laver du. Det er ikke så altid. Hvad er det? Jeg slet ikke så altid. Jeg bliver bange. Det gør jeg ikke. Jeg må ikke filme ind i svømmehallen, du. Hvorfor ikke? Fordi det må man ikke. Ved du hvad? Jeg må gøre, hvad jeg vil. Hvorfor? Fordi det er bare mig, mand. Jeg er sød. Hvem er du? Mig? Mm. Jeg er Musi, mand. Hvad fanden regner du med, mand? Jeg har haft en år. Ej, se hvem der har besluttet sig for at join. Har du akne? Ej, Musi. Ej, Andrea. Hvad? Så bare filmer, eller hvad? Mm. Hvis der sker noget spændende, så skal jeg være klar. Det ser sej ud. Jeg vil ikke lige... We are going into the birdhouse now. Og slap af. Hvorfor vi ikke her nu med? Wow. Nej. Nej, vi gør fandme ikke. Det er sgu da meget mere scary at droppe ind, når man rent faktisk er her. De vil godt lige have fjernet, at det er for mig skrælde lige over. Fuck, den skyder over. Holy fuck, du kunne dræbe mig med den der. Jeg tror ikke, jeg har lyst til at booste ind igen. Jeg ved ikke, om I kan forstå mig. Hvad er han? Kan man gå igen? Lucas was here. Ja, jeg var. Åh, der er en indkøbsvogn. Jeg skal tage
hedder P. Den har bare ikke nogen liv. Hvad? Du mener det ikke, hvad? Nej, oh, what the fuck, den virker. Prøv lige at trykke igen. Der står en fucking vodkaflaske. Er der noget i? Ja, der er duft. Fuck, det ser sygt ud. Kan man også gå igennem der? Eller hvor er Musi? Musi! Musi! Ej, hvor er du grim! Hallo, ikke mere, ikke mere. Ikke mere på... Ah, ikke det stinker okay, på så gør det, gør det, gør det i kameraet. Hvorfor gik han så langt væk? Jeg har fucking for det hele, men... Nå, altså, du er nødt til, at jeg skal bare... Ui, det er jo... Andrea Gold. Men nu siger jeg, at vi egentlig bare spiser kebabbøks. Er det ikke rigtig muligt? Jeg spiser sådan en. Nej, jeg spiser en pizza-brød. Men så skulle Andrea smutte os noget væk. Prøv, de er fucking delicious. Du er fucking færdig. Men jeg er færdig endnu. Prøv at se den her stille, det ser fucking klam ud. Prøv at se, hvordan kan du sidde ud til at spørge efter? Skal vi smage? Taste test. Hvad smager den af? Den smager noget forkert. Au! Så må lige ind og lave en kaffe på 7-Eleven. Nej. Hvad fuck hedder det? Nej, det hedder en kakao. Vi fik en gratis kakao, fordi vi begge to tilfældigvis lige har fødselsdag i dag. Ja, Musi har nok telefon med, så... Hello darkness, my old friend. Så, hallo, prøv lige over, hvor mange gratis ting jeg har fået i dag. Jeg har fået svømmehølsturen, den var gratis. Så var der sådan en... den her kaffe her, og nu skal vi også ud for en gratis pizza, på grund af, at der var noget plastik i den sidste gang, jeg spiste, så jeg fik en gratis pizza. Kom her med din pande. Nej. Kom her med din pande. Stop. Oh, what the fuck, der kommer meget vand. Okay. Altid, når man lige filmer, så stopper det. Nej, du kommer. Ja. Går der går vand? Kæld, der kommer meget vand. Okay. Det er sjovt, jeg bliver glad indeni. Er du helt glad indeni? Åh, oh, du gav en sej bil. Skyld mig på pladen. For fuck's sake. Okay, nu går vi ind. Pizza has a lot. Det er fucking meget på. Hvad er det? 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 Hvad er det?